Nå, jeg vil gå i haven. Ja. Med Ralf. Hvor har du ondt henne, Ralf? Ja, lige som jeg står nu, der er det min knær, fordi jeg har været ude at løbe lidt for meget. Okay. Men ellers så er det min lænd. De regner ikke med, at det er en diskusprolaps, men den begyndende diskusprolaps, hvor det egentlig det buler ud. Mm. Okay. Så sidder den om. Okay. Sådan her. Væske, der okay. sidder hernede. Helt ondt. Er du klar? Ja, jeg er fuldt klar. Jeg mangler et disco, eller hvad hedder det, menisk i højre venstre side. Jeg er blevet opereret 6 gange. 6 gange? Ja. Fucking helvede. Så ja, ydersiden har jeg ingenting. Indersiden har jeg 30%. Mit højre knæ, der har jeg halvdelen tilbage på indersiden, og det hele på ydersiden. Alle mine reserve-meniskner, de ligger i den anden bil, så dem har jeg ikke lige med i dag. Jo. Jeg prøver lige nogle ting, og så siger jeg, undskyld min ondskabsfuld humor, men skader der ikke ned, kan jeg ikke gøre noget ved. Nej. Men måske er der nogle andre ting, jeg kan gøre. Ja, det er det, vi lige prøver. Ja. Hvor mange år så er det, du har haft ondt der? Jamen, første gang jeg blev opereret, der var jeg 22. Fucking helvede, nu er du i hvert fald 25 eller noget. Ja, cirka. Okay. 48. Gør det ondt det der? Ja. Kommer din kone ud og griner af os? Det, der er det mærkelige ved det, det er, at jeg har opdaget de her ting, og kiropraktoren og fysioterapeuten laver ikke det her pisse her. Prøv lige at gå en tur omkring svingstativet igen med Ralf. Nu går jeg. Ralfer. Jeg kan mærke bedring i mit venstre, det vil jeg sige. I forhold til før. Da vi startede, var det 10. Ja, der var det 10. Og 0 er ingenting. Ja. Hvad er det nu? Jeg mærker, at det er overhovedet ikke lige nu. Nå, jamen så hedder det jo 0. Ja. Er du sikker? Ja. Kunne lige løbe hen til hækken der og tilbage igen? Ja. Tak. En smuk have, I har her, hva'? Hva? Det er det samme. Hvad er det? Det er 0. Nå, hvor mange sekunder var det lige at gøre der på dig? Det føles som en halv time. men det var ikke andet end 3 sekunder, nej. Nå, det er godt. Må jeg prøve det på den anden side? Ja, det må du meget gerne. Nej. Så går du lige en tur på det. Hvis du kan gå. Jamen, det er det samme. Altså, jeg mærker det. Nå. Der var min hævelse. Det mærker jeg heller ikke så meget, hvor jeg har ondt lige under knæet. Aha, det mærker du heller ikke? Nej. Det er bedre, faktisk. Ja. Jeg vil sige, den er på 2. 2? Ja. Godt. Og den var 10, da vi startede? Ja. Hvor mange minutter har vi to været sammen lige nu her? Jamen, 5. Alt i alt. Hvor lang tid har du gået og ventet på det her? Ja, det er jo nok 15 år, jeg har haft ondt. Nu skal vi prøve noget rigtig sjovt. Ja. Kom. Gør det ondt? Nej. Nå. Løb. Ja. Er det et smil, jeg ser, det er? Ja. Hvad betyder det? Det er dejligt. Godt hold. Jeg kan mærke lidt på indersiden af min menisk, men det er jo en skade, der er. Nu vil jeg lave den ting, jeg viste dig. Og så tester du lige, om dit knæ det føles bedre nu. Ja, så skal jeg jo dernede tilbage. Ja, bare en halv distance eller et eller andet. Ja, en lille smule. Og 0 er ingenting. Hvad så nu? Så er det 3. Godt. Ja. Så vi alligevel kunne fjerne 70%, ikke? Ja. Hvor mange minutter har jeg været hos dig? En halv time lige knap. Okay. Det er meget fedt. Ja, det er meget godt. Gør det under knæet? Nej, det gør det ikke. Godt. Tak for nu. Vi høres ved om et par dage også. Ja. Godt. Tak. Vildt. Ja. Ja. Det er dejligt. Ja. Så. Nu er det lørdag, og jeg var her i mandags, og så fik jeg så besøg torsdag, og nu skal vi så se her lørdag, hvordan er det gået. Lille hund. Nå. Altså jeg har faktisk ikke, jeg har ikke sådan ondt der, hvor jeg har meniskproblemer. Det har jeg ikke. Jeg har haft en overbelastning her, som hvor der lige lidt væske, men det er fordi, jeg har løbet for langt. Nå. Men selve her, hvor jeg egentlig altid har haft problemer, der er det ikke rigtig... Har du løbet for lang tid på dag? Nej, det har jeg gjort forinden. Godt, okay. Så hvis det plejer at være 10 og 0 er ingenting, hvad er det så nu? Så er det... Lige nu der er det 1. Godt. Og jeg har jo ikke rørt ved dig. Nej. Jeg rørte ved dig, da vi sås i, for et par dage siden, torsdag, ikke? Hvad med lænden? Som jeg sidder lige nu, så er den på... 2-3 stykker. Ja, men lige her til morgen, inden jeg kommer, har du ikke gået rundt og samlet ungernes legetøj? Jo, men altså lige når jeg står op, så er det nok 5-6 stykker. Ja, okay. Gør du så de ting, jeg siger til dig? Ja. Og hvad sker der så? Jamen, så hjælper det. Ja. Det gør det. Så
Så det kan godt være, du mærker her i begyndelsen, at det er lidt træls, men det burde altså, jo mere du gør det her, så bliver det bedre, ikke? Ja. Men du har det der knæ imod dig, som gør, at du skal måske være en smule mere, altså gør det en smule oftere fremover. Mm. Løft lige dine skuldre, helt vejen op. Okay, okay. Så vil sige, så er den på 3. Okay. Ja. Så det er stadig 70%? Ja. Okay. Og måske kan det godt være, at der er en eller anden skade herinde fra. Også med tyven, hvor jeg bliver landet ovenpå. Okay. Det kan godt være, at der også er noget, men det hjælper. Okay. Og jeg vil så sige, at sidst vi mødtes, det gjorde også en kæmpe forskel. Godt. Da vi jo har besøgt dig. Ja. Det er vigtigt med den der efterafspænding der. Tak fordi jeg måtte hjælpe dig. Jamen, tak fordi du kom. Ja. Tak. Ja, dejligt.